Bonjour, bonjour. Goddag, Ole. Jeg hedder Ellen, og det er min søster Inger. Dag, Inger. Og vores mor, hun skal ikke med, men det skal jeg vagn. Vi har ikke menu. Jeg hedder Inger, og jeg er skizofren. Hvordan blev du så tosset? Det var nok, fordi jeg blev forelsket. Det var en, der hed Jacques. Han var meget ældre end mig. Men han var enormt god i sengen. Han havde... Christian, kom du tilbage. Kom så her. Nu. Jeg forstår ikke, hvordan det blev sindslidende med at være forelsket. Var han da ikke sød, din kæreste? Jo, han var meget romantisk. Han sendte et brev. Bor han der stadig? Måske. Christian, hvor har du været? Vi har lidt efter dig. Og hvis Christian havde lyst til at være lidt sammen med os, så er det så fint. Nej. Det er ikke sundt for Christian. Jeg smitter ikke. Paris, den skønneste by i verden. Han bor der stadig. Han er eneste Jacques Dubé i Rue Malbranche. Hvad er det, du skal? Inger!